Velkommen til. Endnu en gang. Dejlig, dejlig træning. Den bliver kort, den bliver intens. Det bliver intervaltræning af forskellige varianter, og vi starter med at varme op. Ding, ding, ding op på tæerne. Jeg hedder stadigvæk Rie, og beklager, hvis du faktisk ser det her live, at jeg er lidt forsinket i dag. Men skidt med det, hvis du ser den senere. Vi skal varme op, og så kører vi altså to intervalpas med en timer på, og så kører vi et intervalpas, der hedder AMRAP. As many rounds as possible. Så mange runder som muligt af tre øvelser. Forklaring følger. Vi er ved at varme en lille smule op, da det nu i gang er rigtig godt lige at få lidt gang i kroppen, inden vi bevæger os ud af de voldsomme ting og sager. Jeg håber, at du er frisk. Hvad siger du? Fuldstændig på. Yeah. Eller ikke. Hvem er nogensinde 100% frisk? En gang imellem er jeg. Hvis jeg har holdt juleferie eller andet, ikke har bevæget mig i et par dage, så er jeg bare sprængfyldt af energi. Men så bliver man frisk. Det er det. 4, 3, 2. Jeg håber, du begynder at tviste lidt. Og en knæ mod at albu. Drej over kroppen. Løft op. Og det er bare lige nogle få øjeblikke med opvarmning. Vi tager den lige en tur rundt om mig selv. Bum, bum, badum, bum, bum. Godt. 4, 3, 2 og 1. Stopper. Squatter. Sæt bagdelen godt bagud. Spænd i bækkenbunden på vejen op. Der er nogle gange diskussioner. Nu ved jeg godt, det bliver lidt et girl talk det her, så beklager mænd. Men det her med, kan man godt dyrke sport, når man er instruktion? Ja, det kan man godt. Det er selvfølgelig vigtigt, at du ikke har ondt. Men man behøver ikke være bange for, at æggestokkene flytter sig, eller væsken, lad os kalde det, ryger op og ned igen og sådan nogle ting. Det sker ikke. Det kan være ubehageligt at træne, hvis man er virkelig menstruationsramt. Men i hvert fald for mig har det ikke en stor betydning. Jeg kan være lidt mere træt, men det er sådan der. Godt. To squats til. Så fik vi lige det på det rene, hvis du går og overvejer de ting. Lunges lige, lad os sige, fire på hver ben. 4. Som så vær en knæ og ankel over hinanden, når du sitter derned. For i øvrigt ingen udstyr i dag, ud over måtten. Det betyder, at vi bruger kropsvægt. Skift. Godt ned. Og løft. Balance. Og sidste. Og så vær så klar til det første interval. Hvis du ikke føler varm nok, så må du pause skærmen og lige tage lidt mere spraglemænd og sådan forskellige ting. Den første er sidelunge, så hvis du har gear liggende, så flyt det. Sidelunge. Venstre, hvis du tager højre ben ud, så er det venstre hånd ned på gulvet. Op, nu viser jeg det langsomt, og ned her. Så det ene fod sparker den anden væk. Og det er det, vi gør hurtigere end det, jeg viste her. 3, 2, 1. Timeren starter. Ned og op. Det er 50 sekunder, og det betyder også, at det ikke nødvendigvis er de, hvis du er vant til at træne, voldsommeste øvelser, jeg har med, da det er lidt langt interval. Du skal sørge for, at dine knæ og dine tær følges ad, når du bøjer ned, og når du strækker virkeligheden også. Bøj godt ned, så du ikke bare lander dig frem med benene strakt, folkens. Bøj knæet. 18 sekunder. Så begynder vi måske at få pulsen op. Når I hører en lyd, så har I 15 sekunder, hvor I ikke skal stå stille. Men bevæger, mens jeg viser den næste øvelse. Kom op, løb på stedet. Jump squats og sakseben. Jump squatet her. Sakseben. Krydser den ene og den anden vej. Jump squat forfra. Første timeren lyder. Den kommer nu. Jump squat, saks foran, foran, jump squat. Jeg plejer at svinge godt med armene. Jeg kan godt lide at flyve. Whee! Kom så. Højt op. Og nu sagde jeg, at det ikke var de værste øvelser. De værste øvelser, det vil være at lave jump squats 50 sekunder i streg. Hvad vil benene sige? De vil sige syre. Kom. Godt ned op. Kondisko.
Men stødeabsorbering er vigtigt, når du laver sådan noget som det her. 3, 2, hej, bevæg dig igen. Kig en gang. Du skifter benene. 3, 2, 1. Bæreste ben frem og spark. Bæreste ben tilbage. 3, 2, 1. Skift. Så er du med. Og hvis du ikke kender den, husk, det ben, der er bagerst, sætter du frem og tilbage, og så skifter du. Ellers får du ikke skiftvis højre og venstre ben frem. Kom så. Ind med navlen. Knæene ind under maven. Og kom. Åh, så godt der. Masser af balance. Okay. Jeg er sød. Og giver os lige lidt ekstra pause. Jeg har i hvert fald brug for vand. Bevæg dig. Pulsen ned. Så det sker med interval. Bank pulsen helt op. Lidt ned. Helt op. Lidt ned. 10 sekunder tilbage. Så er det side lunges. Det er den der forfra med de tre øvelser. Go, go, go! Lad fingrene mødes op over hovedet. Et lille klap. Kom så, kom så, kom så. Godt fra side til side. Jeg håber, du har plads. Ellers må du skubbe ting til side. Giv dig plads. Bøj knæet. 20 sekunder. Efter den her intervalpas, så kommer der en styrkedel. Så en kort, men god time. 4 sekunder. Blive bevægelse. Jump squats og sakseben. Du har fortrængt den, har du ikke? Nej. 3, 2, 1. Kom. Tag knæ. Bred en hoften og lav jump squats. Og fart på. Gør det ondt i saksehoppet, så spark ben frem i stedet for. Go, go! Gina! Ja! Jeg ved godt, lårene kan mærkes, men lad være med at stoppe. Fortsæt. Bare langsommere. Kom så. Hold ud. 5 sekunder. Dig og mig. Sammen. Sidste stykke. Skift ben 3 gange ned under maven. Planken. 3, 2 og 1. Base ben frem og tilbage. Skift 3, 2, 1. Gør dig umage. Masse hiver efter luft. Masser af balance. Hvis du overhovedet skulle være tvivl om det. Kom så. 10 gode sekunder. Mikrobøj albuerne. Kom. Sidste spark frem. Bam. You did it. We did it. Få lige vejret. Så tager du måtten frem.
tre øvelser, og jeg prøver at vise dem, mens jeg stadigvæk er i raffepustet. 6 gentagelser. Ingen kropsvæksttræning uden armbøjninger. Så du tager 6 armbøjninger. Hænderne både end skuldrene på tæer og knæ. Og man tæller selv. Det er da hele pointen. Når du har taget 6 armbøjninger og færdig med det, du må gerne være med nu. Så tager du 6 faldskærm. Bøj albuerne og bøj knæene. Træk skulderbladene sammen. Når du klarer 6 af dem, vender du dig rundt. Vær også bare med. Jeg skal nok skrive her på skærmen også. Hofteløft. Højre ben i vejret. Sænk ned, ikke bare lidt op, helt op. 6 gentagelser selvfølgelig på det ene ben. Skifter og tager det andet ben. Okay? Og så sætter jeg min timer. Cirka 4 minutter. Starter armbøjninger. 3, 2 og 1. Værsgo. Hurtigere end mig. Hvad siger du? Nu er jeg startet sent. Kom så. Og jeg siger ikke så meget igennem det her, fordi jeg ikke vil forstyrre dit tælleri. Men husk, gør det ordentligt. 6 gentagelser hver. Kom så. Og det er ikke puls, det er styrke. Så det gælder om at skubbe til. Husk højre og venstre side. Skub igen hælen, hvis du stadig er her. Hofteløft. Hvis du ikke er, så er det armbøjninger forfra. Tæerne eller knæene. Halvvejs. Ikke suske. Kom så. I må få at give feedback på, om den her AMRAP-ting giver mening. Jeg har ikke brugt den så meget, fordi jeg ikke siger så meget. Og det kan godt være, det kedeligt måske. Det er intens træning. Så giv den max. Kom så. Skidt pyt med, om du tæller lidt forkert. Så længe du er i gang. Go! Boys and girls, it's now or now or never. Jeg bruger selvfølgelig forskellige muskelgrupper her. Træk vejret. Tag på. Yeah.
20 sekunder tilbage. Åh, vær skød. Time's up. Og så håber jeg, at du er pænt smadret i kroppen. Det var styrkedelen, for det kommer lidt mave til sidst. Så ryst, tag en tår vand, hvad du måtte have brug for. Så finder jeg min timer igen. Jeg resetter ikke. Vi skal nemlig have et kortere hedder det, interval. 40 sekunder kun. Ja, kun 40 sekunder. Ja, det er godt. Til gengæld, måske lidt hårde øvelser. Du må vurdere jo. Eksploderende stjerne. Kan I huske den? Et eller andet omfang hoftebredde mellem fødderne. Ned med bøjet knæ. Hop op. Wii, og lav den der sprallemand. Eller, det er det ikke, fordi sprallemand er noget andet. Med eksploderende stjerne. Hænderne på gulvet. Hop tilbage i planken. Undlad. Og hop tilbage. Og så land sådan der. Okay. Ind når du hopper tilbage. Stram maven. Så hellere hoften lidt for højt end for lavt her. 40 sekunder, 30 sekunders pause, der viser den næste øvelse. 3, 2 og 1. Eksploder, eller hvis du ikke kan det her, så er det en squat. Kom så. 5 knald på, og du skulle gerne høre en lyd. Halvvejs er gået, skruer jeg lige. Jeg håber, I kan høre min tale også. Der er næsten 10 sekunder tilbage. Go! 2 og 1. Pause, bevæg dig. Den næste. En frogger, fødderne op, bagdelen ned. Og så kommer du op i en sideplanke. Kun den ene side. Frogger. Sideplanken den anden side. Husk at brejde tæerne. Værsgo. Husk at bøje albuerne. Bare en lille smule. Go. Og det er super vigtigt, at du bøjer eller drejer dine fødder, så du ikke vrider dine knæ. Det her, det er sådan en, der tager længden. Go. Giv den alt, hvad du kan. Det næste er lidt mere simpel. Go, go, go. Sæt næsten igennem. Det næste og høje knæ. Høje knæ. 4, 3, 2 og 1. Vær sikker på, at du ikke har noget liggende rundt omkring, som du falder over. Og det her, det er det. Hvis du kommer til at kede dig, så smid det ned på gulvet og rejs op igen. Og det er hurtigt selvfølgelig. Kom. Løft det bjørn. Vi forsøger på at snakke jysk. Kom, højre op. Tempo, tempo. 10 sekunder. Op, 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 op. 5, 4, op. 3, 2 og 1. Sådan. Og så kommer den sidste. Jeg kalder den bred sprællemand. Hæv med armene. Sænk ned. Og så samler vi. Og ud igen. Vi har lavet den her før. Hvis du har været på min kanal før. Bonuspoint. Hvis du kan finde den. Ned. Røg knæene, sprællemændene. Som et alternativ. Jeg ved godt, du er ved at dø nu. Men giv mig lige det sidste. Kom så. Yes. Sådan. 5.
Og igen er jeg sød. Giv os lidt med pause. Få vejret. Vi skal gentage de fire øvelser. Ekspederende stjerne. Planke. Skal vi lige lave sådan et? Kom så. Det hjælper. Gør det. Jeg vil gerne se, at du griner af dig selv. Ekspederende stjerne. Og planke. Hør på timeren. Go! Explode! Ej, helst ikke. Husk spænd i maven, så du ikke svejer i ryggen. Og det her, det er seriøse øvelser. Sideplanke. Planken. Okay. Frogger, hop fødderne op til hænderne. Sideplanke. Yes. That's it. Energien vil jeg have brugt. Minus. Så lyt til dig selv. Okay? 5 sekunder. Du kan lige nå det sidste. Har det godt. 2 runder nu. Høj knæ. Man kan også spurte, hvis høj knæ ikke fungerer. Værsgo, høj knæ. Så er det bare for meget lige nu. Så spurgt lidt mildere. Så jeg spurgte dig. Ja, det er høj knæ. Op. Gerne knæ. Hoftehøjde. Hvis du kan. Go. 15 sekunder. Vi er så tæt på at være igennem. Den sidste. Både sprællemand. Der er et exit sign herovre. Jeg lever. Hold nu op, hvor jeg er træt i dag. Jeg har haft teacher training, yoga teacher training her sidste uge. Fedt. Fedt at køre yogauddannelse. Men hold nu op. Man bliver træt. Krop, sjæl og sind. Og det er en dag et par dage siden, vi kom hjem. Jeg kan mærke det. Kom. 10 sekunder. Fem. Ud. Sænk dybt. Hold nu op. Maveøvelser, og så er vi done. Vi har brugt koren, maven, rigtig meget. I alt planketingen. Så det er med at tænke, at der kun 2 maveøvelser. Nej, nej. De har været brugt. Kom ned. Få knæene ud til siden. Samle fødselhullerne. Eller lav sådan en lille krog med tæerne eller skoene. Og så er det altså reverse crunch. Nogle gange er hænderne liggende bag hovedet, derfor havde den derom. Er du stadigvæk drøn for pustet? Så få lige vejret først. Du løfter op. Lad blænden blive i måtten.
når fødderne er nede ved gulvet, hvis jeg overhovedet kommer så langt ned. Go, go, go! Du kan! Kom så! You can do it! Yes, you can! Det sidste. 5. Pust ud, når knæene er oppe i hovedet. Stadigvæk bredt på benene. 4. 3. 2. Sidste. 1. Så er det toppen af maven. Løft hælen op. Op her. Flad spænding. Navlen ind mod rygsøjlen. Bliv herop og twist fra side til side. Store bevægelser. Ikke hurtige. Nødvendigvis. Jeg ved godt, at musikken lærer lidt op til det. Men nej. Skrå. Muskler. Here we go. Lad os sige 6. 5. 4. Helt op til siden. 3. 2. 1. Hvis du synes, den her var for kort, så tager du bare lige den fra sidste uge også. Husk der udstræk 5. oktober, hvis jeg ikke går helt galt. Der ligger der en 6-7 minutters udstræk, så se lige den også. Og tak, fordi du træner med. Det er en udsøgt fornøjelse, at du er her. Og tak, fordi du også skriver og liker. Og det er så dejligt med kommentarer. Det var ikke grædet, det var bare sådan smil, ikke? Ja, hej hej.